til mig. Hej, og velkommen her i Brands Reserve. I hvad der for tiden bliver kaldt for mudderhullet. Vi står foran 2 nystøbte fundamenter, som er støbt nede på bunden af Crazy Rivers gamle bassin. De 2 fundamenter er fundament 3 og 4, ude i alt 22 fundamenter, der skal støves hernede videre. Hvor meget beton er der kommet ned i de fundamenter? Jamen til de 2 fundamenter er der gået 9 kubikmeter beton til, eller lidt over 20 tons beton. Det var ikke så let. Til resten af fundamenterne, det der er sådan set kun starten på, for til resten af fundamenterne, der kommer der til at gå i omegnen mellem 250 og 300 tons beton til. Der er en masse armeringsjern i de her fundamenter, og hvis man tager alt armeringsjernet og lægger efter hinanden, så kan man faktisk nå hernede fra Vandland i Brandsgårdshaven opad til Højevejen og ned til Svanekevej og helt ned til Svaneke Torv. Så meget jern kommer der til at gå til. Det var ikke så let. Er der så flere fundamenter på vej opad? Jamen det er der. Der er et her, hvor vi står. Det er jo et af de mindre. Der er i 1,5 gange 1,5 meter. Nu kommer der 3 år opad her. Heroppe, der får vi 2 store fundamenter. Vi får et på den her side. Der er 2,70 gange 2,70. Og et over på den andre side med til. Det her fundament her, det skal så graves lige omkring 2 meter ned i jorden. Okay, så der er et fundament over på den side, og der er et her, der kommer herover. Ja. Den ting her, den visualiserer centrum og det fundament, der skal ligge herover. Men der er lidt logistik, vi skal jo kunne komme ned, så hvis vi graver ud til det her nu, så kan vi slet ikke komme ned med maskinerne længere. Nej, for der er en lille smule mudret, ikke? En lille smule mudret. Ja. Der kommer et fundament her. Så kommer de ellers på strive. Der her. Der kommer over 2 store her, der er 230 gange 230. Ja. Så kommer der det her. Samme størrelse. Der kommer et her. Samme størrelse. Så kommer der et her. Stadigvæk 230 gange 230. Så opskalerer vi lige smule. Der kommer et her, der er 72 gange 72. Og der kommer et mærke til herovre, der er 72 gange 72. Det næste bliver 3 gange 3 meter. Og så slutter vi op i toppen med en firkant af 4 fundamenter, der er henholdsvis 30 gange 30 og 51 gange 51. Det var ikke så let. Jamen, tak for alt din info. Det er spændende, hvad det her bliver til, hva'? Det er rigtig, rigtig spændende.